God aften. Spiser varm mad, så er jeg tilbage i min seng. Se videre på den der cyberpunk. Så skal de spise, så er jeg færdig. Nu har den er låst fast, man kan ikke rigtig... kamera, det filmer den op af, men jeg kan ikke nå kameraet, fordi jeg sidder rundt i ryggen. Så klokken 5, så jeg vil lige spise det her tilbage i min seng. Halv time med det der cyberpunk, men der er jo på engelsk. I morgen kommer min pension. Nej, i morgen kommer min pension, og onsdag skal jeg betale regninger, så jeg tænker på alt muligt andet også. Men der er penge til regninger også i december. Så min økonomi er ikke så presset nu, som før sommerferien. Jeg blev færdig med de der lån, jo. Jeg blev færdig med de der 2x1500. Så skal du se bare lige spare 10-15.000 op stille og roligt. Nu spist. Så vil jeg så se, at jeg gerne bare i seng. Jeg skal lige rydde lidt op og have noget drikke så. Hvis det er nemmest at lige skylle den her tallerken af, mens det hele er vådt. Mens det er vådt på tallerkenen. Nej, må lige skylde det af. Skal vi have noget vand at drikke? Jeg vil lige hente mit glas.
Skås på snæ, skås vask hænder. Der er en masse småtank hele tiden. Det er derfor, jeg ikke kommer videre. Yes. Lad mig nu. Lad mig nu få noget drink. Skraldposen er på. Jeg gider være, så gider sig ikke mere nu, fordi man kan blive ved sådan der en halv time. Skraldposen er fyldt, men den må den bare lige være. Jeg skal nok lige pusse bredt også. Jeg vil godt tømme skraldposen. Det tager bare noget, så en minut mere. Så. Jeg kan godt lige tømme. Ikke tømme, kan fjerne den. Bare den er ny. Men jeg skal ikke ligge i min træk. Hvad er det så nu? Jeg skal lige have en ny pose. Og så skal kameraet stå på min ovn her. Det har jeg ikke optaget på min første. Det har været knækket mange år her. Så jeg bruger sådan en til at holde den fast. Eller falder på sådan en. Yes. Briller fedtet som altid. Men så er vi også færdig. Næh, vi skal lige uploade video. Jeg bruger samme tekst i video til at sætte den færdig på dag, fordi jeg har ikke overskud til at sidde og skrive imod. Så, men nu er jeg så også færdig nu. Det kommer til at tage mange dage. Altså hvis jeg kun ser 3 timer om dagen, så er det altså 10 dage. Så mange dage skal der altså ikke gå. Men jeg har så ikke engang set 3 timer nu. Jeg har set der er 3 timer og 40 minutter. Det er inklusive i går. Men jeg kan godt lide designet af den der Night City. Jeg kan godt lide de der neonlys.